Minus. Okay, her ser man så, at den drejer rundt der. Så det er fordi, at plus det frastøder minus. Det er rigtigt. Ja. Okay, nu prøver vi at stikke kover ind. Det sker ingenting. Nu prøver vi med aluminium. De er bare ingenting. De har vi prøver med jern. Her ser vi så, at der er metallerne, der bliver så tiltrukket af magneterne, så den følger bare med. Det er sikkert magneterne så. Ja, man ser det, det er fandme vildt. Nu. Slår vi den her, og så der er der en masse uhør herinde. Små magneter. Det er slet ikke system endnu. Vi slår dem ud af system. Sådan her. Så nu virker det slet ikke. Nu kan den slet ikke dreje rundt og sådan noget. Så gør vi sådan her. Så den mod Sydpolen her. Sådan her. Sådan der. Så får vi system i det igen. Det ene er i syd, og det andet er i nord. Ikke? Så gør vi sådan her. Bum. Og så drejer den bare som en mega vild en. Sådan der. Bum, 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 bum. Sådan der. Så drejer den. Og det er helt Og det er skide godt. Her kan man se, at spolerne, de gør sådan, at der kommer et magnetfelt rundt om sømmen, og så sidder sømmen så fast, og så når han slukker for den der, så falder det bare ned. Nu kan man se, at metalstykkerne bliver tiltrukket af elektromagnetiske felt. Her kan vi se, at vores strømforsyning, den er slukket, og vi hælder metalspåner ud over vores magnet der. Og så kan vi se, at der ikke sker noget med vores elektromagnetiske felt, og det ikke bliver tiltrukket.